meget høj. Men den der mega kold. Den er meget mindre, end jeg havde regnet med, den her. Hvid mors salat herovre, så heller ikke op til. Du ligner en, der har trænet hårdt nu. I må give en kære på vandet. Vi har set en kolibri i dag, det var ret sejt. Nej, det var ikke en kolibri. Så I kunne se... Ja, vi skal da se de her mega seje sten. I dag er mandag, og det er skiftedag i dag, fordi vi skifter nemlig i dag fra 4-stjernet hotel til 5-stjernet hotel, og så joiner resten af familien. Det vil sige så Karo, Lone, Martin og Karos nye fyr. Isa kan desværre ikke, fordi hun skal træne til CrossFit-konkurrence i Hamburg. Men ja, videre til næste hotel. Og se en udsigt derude væk. Ja. Det er med jacuzzi ved siden af sengen her alligevel. Så er vi på vej ned til poolen på det nye hotel. 5-stjernet hotel, Vække. Man kan godt mærke, at atmosfæren den er lidt anderledes her. Skal vi se. Nu kan komme ud af de her små elevatorer. Det er den største struggle på den her ferie. Der er der overhovedet ikke nogen Sea Club her. Jo, der står pool den her vej. Så skal man gå ned igennem gangene her. Det er lidt sjovt. Hvad er Praga? Praga, hvad er det? Praga? Kom så med dit spanske, hvad kan du? Praga? Praga is mucha de la playa de la Praga. Du ved det ikke. Er det virkelig liggestole, man ikke skal betale for at være på her? Sikke en luksus. Skal jeg ikke noget gøre? Ah, det er noget andet. Jeg tror, det her det er kortet. Så vil vi. Skal vi ind og se vores værelse. 2 altaner. Og en kæmpe sådan en. Hvor fedt! Hold da op. Har du set, Vække? Skal vi vinke ned til Karo? Kom, vi skal ud og lave, som om vi er royale. Vi skal ud og vinke. Som om vi er en del af kongefamilien. Ej, champagne på værelset. Så skal være stive i aften, mor. Moster Karo! Okay, det var da ikke for sjovt, at han sagde, at vi fik en terrasse, hva'? Hold da fast. Det var... Ja, det tror jeg faktisk også. Hvor hun siger, at toilettet er for crazy. Ej, jeg synes, det er helt vildt. Okay. Ja, der er god størrelse på her i hvert fald. Så er vi ankommet til morgenmad her på vores 5-stjernet hotel, hvor der ikke lige har købt morgenmad inkluderet. Så jeg tænkte, det køber vi da bare. 30 euro per mand. Så det har bare at være en sindssyg morgenmad, det her. I det mindste, så skulle vi ikke give 30 euro for per barn også. Jeg spurgte, om det var inklusiv børn, og så sagde han, ja, så okay da. Okay. Ja. Men han giver så nok for meget væk i 2. Ja, rigtigt. Okay, for hun ikke spiser af ude af huset. Godmorgen. Prøv lige at se det her, Vække. En rigtig bihonning, den her. Det er sådan en, hvor bierne de har hentet pollen og så lavet det til rigtig sådan nogle binøde her. Det er rigtig honning. Så kan man lige grave i den sådan her. Aps. Det skal vi altså lige prøve. Det har jeg aldrig prøvet før, tror jeg. Det er lidt sejt, synes jeg. Skal vi se, hvordan det honning det smager. Det var en ordentlig stykke. Er det godt? Det er tommel op. Au. Du giver mig tæsk hele tiden. Du slår hårdt efterhånden, gør du. Din lille bas. Godt begynder du også nu. Nu er vi kommet på Outlet her på Mallorca, og selvom der er 30% på alle mærkevarerne herude, så må vi konstatere, at vi er blevet forventet af at købe alt vores tøj på Vinted. 30%, det er simpelthen ikke nok. Det er ligesom at være derhjemme. Det er Antons spanske fætter. Nej, det er Antonio. Antonio Deras. Bliver du bange for? Ja, de er så store. Nej, det gør da ikke noget. De kan da godt give
Jeg skal lige se dig gøre det. Godt nok store, da. Højfiske, de har fået så meget at spise imod i dag, men nu prøver vi med en tom sutteflaske. Så må man godt lege lidt med det. Namme. Se det. Stor mund, den har. Ej, hvor sjovt. Nu får jeg lyst til, vi skal have sådan noget derhjemme. Endnu en grund til, at jeg kan made nogen. Og min mor, der går bare på patten ned. Ej, ja, det er faktisk godt. Du siger noget. Spørgsmålet er, om de er lange nok til, at de kan nå det. Må man godt røre dem? Kan man klikke på rigtigt? Altså, er du i live, eller hvad? Om den er i live. Nej, den bevæger altså ikke meget der. Prøv at se. Den er kun lidt i live og lidt lavet af plads. Den der, Lulu. Den der, den siger, welcome to my show, bitches. This is my park. Look at my body. I am a big feather with a sail. I am the biggest sea lion you've ever seen. Hest en base, mand. God til at få taget på. Du må ikke røre ved dem alligevel, skat. Prøv at se. Du kan bare stå med dem. Du må ikke engang nusse dem. Er de seje, Lulu? Seje sæler? Eller søløver? Jeg ved ikke. Jeg synes ikke en søløv, sådan en kæmpe inde. En søløv. Den har ører. En sæl har ikke ører. Det har en søløv. You heard it here first. En søløv har ører, og det har en sæl ikke. Jeg er faktisk Sebastian Kleins største fan. til mig. Ja, også. Han ringer til mig, hvis han ikke selv kan tage ud og undervise. Så han ringer aldrig. Er det her, de bor? Eller er det et andet sted? Jeg tror, de bor her. Ej, hvor irriterende. Jeg tror, det var et bedre sted. Det er en mega fantastisk dyr, sådan en delfin, hva'? De er så kloge, vække. Blev du våd, vække? Det er helt gennemblødt. Delfinshowet var over al forventning. De var fuldstændig sindssyge. Hvor atletiske de var, og de tricks de kunne, og hvor højt de sprang, og hvor meget vand vi fik i hovedet, ikke? Det var crazy. Sindssygt godt show. Hello, my name is Antonio. Please say hello to my Danish cousin in Denmark. Tell him that down here is always the sunshine. And here they give corn all day, and there's a lot of ladies. Good looking ladies. Prøv så en med dig, Antonio. Så er der billedet med sæl, med søløv og med delfinvægge. Og du smiler lige frem på det her billede. Hold nu op. Nå, den nuttede. Vi leger gemmeleg. Har du set storsøster? Hvor hun kan gemme sig? Hvad søren? Hvad er det, der stikker ud her? Vi har lige opdaget, at der er noget, der hedder Family Zone. Og der er simpelthen en lille pool. Perfekt, mand. Hvad er det for en havfrue, der ligger her? Mamma, kan ikke komme min ben op? Skal vi grave op igen? Okay. Så er ferien slut. Skal vi lige have en afsluttende kommentar fra turens gæster? Det har været super dejligt. Har jeg en god ferie, Oda? 5 ud af 5 stjerner. 5 ud af 5 stjerner. Har jeg en god ferie, Wibi? 5 ud af 10 stjerner. Åh, jamen... Ej, det er da forkert. 10 ud af 5. Det har været sådan for mig. Hvor mange stjerner giver du, ikke? 5 stjerner. Det var godt. Hold nu kæft. Hvor er det da lækkert at være hjemme i Danmark igen. Det er jeg savnet. Virkelig meget. Det var sjovt. Mindre dobbelthage. Jeg tror, vi skal have den lidt op fra.
Du er sødere, når du er foran kameraet, skat.